Desværre ikke helt. Prøv igen. Det her det er jo bare for sjov. Siddende fra 25 meter. Men det blæser lidt i dag, og kort står og bevæger sig. Så der er, og I kan godt høre en masse undskyldninger. Men det var et skud, og næsten. Vi prøver igen. Det kan næsten ikke blive tættere på. To skud, to kort, næsten skudt over. En dag, hvor det ikke blæser helt så meget, så tror jeg lige, vi prøver igen. Jeg har desværre ikke flere kort med i dag. I stedet for, så har jeg sat igen en sukkerknald og så et par tomme salonriflehylstre der. Bare lige for at se. Det er altså størrelsen, vi snakker om. Prøv at se, om jeg kan pille et par af dem fra 25 meter.